Hej alle sammen, velkommen til den her video. I tænker sikkert, hvor er jeg nu? Det vil jeg ikke sige. Det har jeg lovet. Men i dag har, men jeg har Kalle med i dag, så I kan nok regne ud, hvor det er. Jeg har set, at I godt kan lide Kalle sætte mit hår, så nu vil jeg lave to rabarik på samme måde, vi vil lave Kalle style af mit hår. Igen. Så, ja, på en måde sådan der, så nu må jeg sige, hvis jeg til det, fordi det her, det bliver vildt, så jeg skal bare være Kalle, og du har også ret langt hår her, ikke? Altså, okay, tykt hår, så jeg tror godt, Kalle kan finde på noget. Vask håret først. Hør din pæne shampoo, Linde. Men hver gang jeg har taget, så tager jeg det, jeg kan gå lidt pisse til. Du mangler lige det bagved. Ja, det tager lige. Og nu så skal vi blow dry style det, og bagefter sætte det med glat der, og så sætte det med lidt voks. For setting bruger jeg det her. Unique One. Yes. Og som voks bruger jeg det her. Aha. Nå, lad os starte med musik. Tørhåret, det ser lidt rodet, men jeg tror, at det kan blive til noget. Sidste, der kræver det her. Jeg glæder mig til at se resultatet. Cause there's no antidote for this curse, or what's it waiting for? Must this hurt?
Jeg ligner jo Harry Styles. Exactly. Præcis. Så jeg vil sige tak fordi I så med på den der video. Thank you for watching. Husk at like og subscribe. Og playlist dernede med alle kaldes videoer. Hvad kan kalde den Chase eller ham være den første med din kanal, hvor alle videoer er på 1000. Det kan være sindssygt, hvis vi kan. Enten kan eller så lige med Ben. Præcis, så tak fordi I så med. Vi ses altså. Hvis I gør det, så kommer der flere af den her slags. Ja, så laver vi en træer. Bye guys. Bye.